Nu, mine damer og herrer, tag varmt imod Bruce Jensen. God aften. Det har man for livet, følger dig dag efter dag. Klar når det gælder, det er noget der tæller. Today, tomorrow, Toyota, Corolla, Yaris, RAV4. Avensis, du er min ven. I er som jeg altid siger, 112%. Langt mere trofast end kvinder, langt mindre tørstig end mænd. Gå i naturen, syng med hjem i stuen. Today, tomorrow, Toyota. Tak.